Det her, det er Mathias. Han er professionel Fortnite-spiller, og han er kun 14 år gammel. Bare i år, der har han allerede tjent over 70.000 danske kroner på at spille Fortnite. I dag, der afslører vi tre af Mathias' træningshemmeligheder, og den sidste er så iskold, at hvis I hænger på derude, så er I allerede godt på vej til at tjene lige så mange penge som ham her. Det første map, du har med, det er et edit-map, som sørger for, at lige meget hvor presset du er, så rammer man sine edits. Yep. Og det bruger du simpelthen det her map til, eller hvad? Ja, hver dag. Hver eneste dag? Hver eneste dag på morgenstunden. Det hedder jo det umulige edit-map. Yep. Er det umuligt? Nej. Okay, Mathias, så kan du lige tage mig igennem banen her? Bare lige stille og roligt her i starten. Så her der redigerer man bare nogle vægge. Ja. Og så her så kommer der en cone, som du skal edit op af. Og så kommer der triple edits allerede. Triple edits allerede, så du skal reset. Så du skal edit cone, floor cone, reset editet, edit det igen. Og det bliver bare ved med. Og så her kommer der en stær, så du skal edit ned, reset, edit. Okay, det, og må jeg prøve at se, når du gør det full speed? Ja. Altså, nu er det maximum power. Jeg er max klar på at se der. Reset, op, op. Hvad mener du? Det der, det er det sidste nu, det lige. Er du gal, mand? Okay. Skal jeg lige prøve det, eller hvad? Skal jeg lige se? Skal du godt, skal du godt. Altså, okay. Så det er bare her, der løber bare, så ender du bare. Det er roligt. Reset, edit, op. Og så kommer det. Så skal jeg så hvordan er det, du editer den her? Okay, du åbner her, ikke? Ja. Og hvad gør jeg så? Så åbner du dobbelt op her? Ja. Eller? Og så resetter du. Okay, så jeg skal løbe op her hurtigt. Op, op, reset, og så laver den her. Okay, det er virkelig svært. Op her hurtigt. Op, op, åben, og så der. Og så reset, og så skal den være der. Det går lidt langsomt. Det går lidt langsomt, hvad du snakker om? Det er jo brandvarme på den map her. Okay, så jeg skal i hvert fald lige øve mig. Lidt. Du skal øve dig sådan, så det er, at I sidder i fingrene, så ind i et normalt spil, at du bare kan gøre det, uden at skulle tænke over det. Så sidder man bare sådan en ung Mathias som dig, du ved, bare lige tjener 70.000, sidder man bare sådan her. Sidder man bare og smiler imens. Ja. Okay, det er max klar på. Den næste hemmelighed træner noget af det allervigtigste i dit Fortnite-spil. Nemlig endgame. Altså slutningen af spillet. Så det handler om at spare sin map. Den første metode, det er stjernetunnelen, som man kalder den. Stjernetunnel? Fordi du kun bruger 3 mats, så 30. Ja. Og det, du bliver beskyttet fra alle sider. I stedet for, at man bruger normalt, så bruger du 4. Ja. Så det er 40 mats. Her der bruger du så kun 3, så hvis du sparer 10 mats hver gang. Ja. Så du sætter gulvvæg, rampe. Okay, og kan vi lige se, så kan jeg lige se her, hvordan det ser ud fra min synsvinkel af her. Så det vil sige, at han er beskyttet fra alle vinkler af, som I kan se her. Okay, så nu skal jeg prøve at bruge din taktik her. Så det vil sige, at jeg løber op, sætter gulv, væg, rampe, gulv, væg, rampe, gulv, væg, rampe, gulv, væg, rampe. Der var ikke så god. Det handler meget om timingen, hvornår det er, du sætter stæren, så du akkurat ikke lige når at blive skudt. Men du skal have det ikke lave ligesom Sigge der, og bygge... Og bygge den nede på jorden. Og bygge den her. Nej. Så sparer du ikke, Mads. Nej, så bruger du flere. Ja, det skal du ikke gøre. Ej, okay. Så det handler meget om at få lige timingen på stæren, lige der. Så hvis du lige, når du er på kanten af stæren, så skal du vende til sådan her. Okay, brandvarm. Men jeg ved, du har nogle andre tricks i armen her også. Det andet trick, det handler om, hvis der er for eksempel, du ved, der er en over, og du ved, der er en nedunder. Okay. Og der ikke er nogen på siden. Så kan du gøre sådan her. Fordi der bruger du kun 2 mats. Så bruger du kun 20. Okay. Prøv at se, om du kan skyde mig i sig imens. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Prøv at se. Jeg kan aldrig nogensinde skyde dig og kigge. Nej. Så nu skal jeg lige prøve den. Den her taktik har jeg aldrig prøvet. Det er bare nemt. Lad være med at sige, den er nem. Sådan her. Ja. Okay, det er luksus, der. Ja. Så prøv at gå lidt op. Skal jeg gå op? Ja, så kan du nemlig ikke ramme gulvet. Så skal du ramme noget andet først. Så skal du bygge floren først. Ja. Og så skal jeg der. Ja. Okay, den er nice, den her. Den var faktisk let, den her. Den var let. Wow. Og der bruger man nemlig også kun 2 mats ad gangen. 2 mats. Kæft, det er smart, det her, mand. Nu har vi lært at edit. Vi har lært at bygge og spare mats. Og nu kommer vi til det allersidste tricks, som er virkelig, virkelig iskoldt. Altså, her skal vi til at træne noget alien. Okay, Mathias, hvad fanden er det, vi lige har åbnet? Altså, hvad er det for program, det her? Det er et program, der hedder Kovax, som træner dit aim, så du kan skyde nogle hoveder. Så man kan skyde flere hoveder, eller hvad? Man kan skyde flere hoveder. Okay, så det ligner sådan et hackerprogram, vi er inde i. Kan du lige vise mig, hvad det er, vi skal her? Bare tage bane. Det er lige meget godt for en. Ja. Og så kommer der sådan nogle dutter. Så hopper de? Så hopper de. Så skal du bare skyde den.
Okay, men jeg kan jo se, at det gælder om at få så mange som muligt på tid. Ja. Så jeg tænker lige, at vi prøver at tage en og se, hvem der er bedst dame. Fordi at, jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, hvem der er bedst til at ædte og bygge os to. Men kan du starte? Okay, jeg starter. Der er et minut, Mathias. Kom så. Fire kameraer og sådan noget, du ved, sammen med mig i en ny studio. Hvad kan du her? Det her er ikke dit værste, Mathias. Siger du presset? Jeg er altid presset. Presset på tid. Okay, 45 sekunder tilbage. Og så nu misser du lidt. Fy for satan. Kom nu. Det er sådan en trick her. Fordi når der sidder nogen, der tjener så mange penge, du siger, man gør, så kan jeg så stikke ramme noget. Hallo! Hurtigt, det kan godt hurtigt, det der. Det kan godt hurtigt, Mathias. Det handler også om procent, jo. Der er også en procent? Ja, der er også procent, hvor mange du rammer rigtigt. Okay, så derfor du sidder og er nær i med din skude. Ja, du, altså, jeg kan også stå sådan her jo, og så bare ja. Klart tage dig. Det handler om, at du skal ramme den på så lidt skud som muligt. Okay, nu får jeg jo bedre stats end dig. Nå, kan du ikke bare sige? Du kan ikke bare sidde og sige, nå. Det handler om at øve. Det er jo ikke mere, så. Er det det? Præcis. Ej, jeg er dårlig. Jeg fik 2-5. Kan I nå for den sidste der? Det er her. 6-4. Nej, jeg tabte, man! Klassik. Jeg tror bare, du er lidt bedre til computerspil, end jeg er. Det må man sige. Det må man sige. Okay, må du godt sige det. Det her, det var altså Kovacs Aim Trainer, og det koster lidt penge. Men husk, I kan jo altid godt træne jeres aim ind i Fortnite Creative gratis. Vi lægger koden ud til det første edit map, og som altid, så kan du se mere Ultra Gaming lige her. Og Mathias, hvor er det, man kan subscribe henne? Lige her. Tak fordi du kom, Ray. Det var skide hyggeligt. Okay. Ja, det var lidt godt, at man havde været med. Det er tænkt mig. Nu må du bare øve dig lidt, Sikke. Det må jeg hellere.